den handler om den her gymnasieklasse, hvor der er en masse kontroverser på kryds og tværs. Og en masse fest og farver. Hvis du skulle beskrive forestillingen med et ord, hvad ville det så være? Kodylt. Fest! 80'erne. Rart. Skidskægt. Tommy Sebak. Farverig. Show. Musik. Sang. Dans. Højt hår. Video. Grand Prix. Lækkert. Erotisk. Bekræftende. Festligt. Skæg. Kan du beskrive den rolle, du spiller i forestillingen? Med ord, eller... Ja. Jeg spiller Kenny. En glad dreng, der elsker at drikke og have det sjovt. Og jeg kommer altid for sent. Hej, jeg hedder Tommy, eller jeg hedder Andreas, jeg spiller Tommy. Ja, jeg spiller Birte, og vi er kærester i forestillingen. Men vi har lidt en magtkamp kørende, ikke? Ja, Ja. fordi jeg er en af de populære drenge, du er en af de populære piger. Ja, og vi vil gerne begge to være den sejeste, så det slås vi lidt om at være. Ja, Men det ender godt. Vi bliver lykkelige til sidst. ja, det er en musical. Ja.